Sandsten er den fineste kvalitet, det vil albarracin er verdensberømt for. Derfor tog vi til den spanske ørkenslette om vinteren, da det skal være så koldt som muligt for at opnå den bedst mulige friktion i sandstensklippen. Klatring en rejse. En rejse, som bringer mig rundt i verden, som lærer mig en masse omkring mig selv og om andre mennesker. Denne rejse viser mig smukke steder, som jeg formentlig aldrig ville opleve, hvis ikke det var for klatringen. Det er min rejse, og det er min klatring. I forhold til mange piger, der er jeg meget stærk, og jeg er også ret god til at klatre overhæng. Men min force i klatring er helt klart slap og tekniske problemer. Noget af det, jeg arbejder mest på, når jeg træner, det er at blive stærkere. Som piger er det ikke altid helt nemt at følge med drengene. Men jeg gør mit allerbedste for at blive stærkere hver dag. På grasshopper, hvor at problemet sådan set ikke er at komme op af de meget, meget små crimps og stå på de helt små fodtrin. Men til sidst, når jeg skal hoppe efter en helt flad, stor kant, så var jeg simpelthen bare ikke stærk nok. Og da jeg kom hjem fra Albarracin, så var det første, jeg gjorde, faktisk bare at gå i gang med at træne endnu hårdere. Tidligt i min klatring kom jeg udenfor og prøvede at klatre på klatreture og opdagede ligesom, at der er noget helt specielt ved at klatre på klippe. Så det giver mig også et helt andet drive, end når jeg er indenfor. Så indenfor det føles det som om, jeg bare skal træne, og jeg tager det ikke så seriøst, men udenfor der føles det virkelig som at røre guld. Så der ligger jeg en helt anden energi i det, og jeg vil selv sige, at jeg klatrer på et helt andet niveau, når jeg er udenfor. Men der er også konkurrencerne og tørvejr. Vi har ikke nogen klipper i Danmark, så for at jeg kan få mest muligt ud af min klatretur, så bruger jeg utallige timer på at træne i klatrehallen. Jeg bygger både boulderproblemer, som vi træner på, og jeg laver rigtig god sort kaffe.
Klatring er fyldt med nederlag. Nederlag, jeg skal løfte mig fra, komme videre fra, arbejde hårdt for at vende til succes. De stramme marginaler, der skiller succes fra fiasko. Størstedelen af tiden går med at fejle, men når det endelig lykkes, er det en følelse, som ikke kan sammenlignes med noget andet. Nogle gange, når man klatrer slaps, så kan det næste greb være lige foran næsen på en. Men selvom man bruger alle sine kræfter og alle sine skills, så kan man jo rykke sådan en millimeter. Man kan prøve utallige gange uden at lykkes, lige indtil man rammer den helt rigtige kropsposition. Og så føles det så let som at gå op ad en trappe. Her i København er der et kæmpe miljø af mange motiverede klatrere, som gør det rigtig nemt at gøre klatring til sin livsstil. Rent motivationsmæssigt gør det meget nemmere at gå igennem hårde perioder. Det er ikke altid, at det hele er lige lut og lagkage, når man er på klatretur eller når man konkurrerer rigtig meget. Man skal også håndtere skader, og man skal håndtere perioder, hvor at ikke alting lykkes, eller ikke alting går så godt, som man vil. At man ikke er så stærk, som man vil, eller at man falder på slutgrebet af sit projekt. Og ved at leve i en by, hvor at der er så mange klatrere, og de fleste af dem er ens venner, så gør det bare gode perioder bedre, men også de hårde perioder nemmere. Konkurrencerne for mig har været en stor del af min klatring de sidste par år. Jeg har brugt den til at blive selvdisciplineret og lært meget om mig selv og hvad jeg kan. Opdaget sider af mig selv, som jeg ikke ville have fundet, tror jeg, hvis jeg ikke havde konkurreret. Så World Cups og konkurrencer har både fået gode positive og negative ting frem, tror jeg, i min klatring. Jeg har helt klart ligesom opdaget svagheder i min klatring i konkurrencer og i konkurrencesituationer. Og det har været super let at sætte en finger på det, og så sige, at det er nogle af de elementer, jeg skulle arbejde med, når jeg så kom hjem igen. Så på den måde har indendørsklatringen ligesom hjulpet mig til at lukke nogle af de her huller, jeg har haft. Og når jeg så har været færdig med konkurrencesæsonen, så har jeg stået med en rigtig god form, og så kunne tage udenfor og prøve at klatre nogle af de ting, jeg gerne ville udenfor.
Hård træning og små fine justeringer. Troen på, at tingene kan lykkes. Det er det, der driver mig, og det er det, der giver mig så meget. Det er min rejse, og det er min klatring. Hvor langt kan jeg drive mit potentiale?